Nej, Edson, så får jeg fucking hele hovedet ned i toilettet, jo! Edson! Nej, du skal helt ned. Og ja. Edson er blevet klippet. Problemet er jo, næsten ikke er blevet klippet. Du kan ikke sætte det på nogen måde. Fanden, du sætte det. Prøv ordentligt, altså. Wow! Wow! Hvem råber? Jeg kan ikke få mit slik. Det står lige derovre. Hvis vi slår stentagspapir, du får lov til at få det. Okay, stentagspapir. Slik. Hvem har spist det med slik? Det er ikke mig, mand. Skal vi sgu da ikke kigge på det? Nå, Edson! Støv! Jeg prøver lige den skrubbe. Hvorfor? Stopper den? Nej. Ah. Altså, prøv lige... Var du oppe og lave et eller andet nu, eller hvad? Nej. Det er fordi mig og Edson, vi diskuterer meget om, hvem der skal sidde på hvilken side. Jeg vil gerne sidde derovre. Men det vil Edson også. Ja. Du ved, Albert vil også meget gerne låne min lens til at filme. I dag på mere højt, fordi vi skal lave en hvad vil du helst? Sig det, Edson. Would you rather? Så skal der komme sådan en børnestemmer ind. Yeah. Jeg har fået ny hat, så det er flot, det er fedt. Mig, Edson. Det er, som det altid plejer at være. Jeg prøver at sidde og køre den her video her. Altid sidder på sin mobil og tjekker, om han tager godt ud. Kan vi ikke lige lægge den væk? Mig, Edson, vi har simpelthen lavet en liste med fem forskellige, hvad vi helst vil. Du ved, der er fem til hver, ikke? Så der er 10 alt. Og vi har lavet nogle nøjere nu. Vi har skrevet to ting på en liste. Så skal man vælge, hvad man helst vil af det. Ja. Fuldstændig ligesom Mester Kalle vil sige, would you rather? Men spørgsmålet er så, hvem skal starte? Edson har skrevet nogen, og jeg har skrevet nogen, og jeg tror, du har skrevet nogen fucking neder til mig. Ja, men vi har også lige, at man ikke må kigge dem sammen. The magic ball. Skal vi i gang, eller hvad? Ja, okay. Hvem starter? Jeg tager godt starte. Mere det? Ja. Jeg synes, det er nøjert, Edson. Hvad har jeg lavet sådan her, når vi er oppe i sommerhuset eller drengene? Hvorfor er jeg ikke med i det sommerhus? Jeg tror faktisk ikke, at du kunne. Du var, med, du var, oppe, i, du var oppe i talent. Nej, du var oppe med i det. Hvad fucking det hedder? Du skal ikke sige det, nu med jeg er med i dags, mand. Det skal ikke sige til. Nej, du var deroppe jo. Filmer sådan noget der. Der kommer havrefras! Jamen, jeg trækker. Okay. Jeg er klar. Spændingsmusik og sådan noget der. Okay, spændingsmusik. Nej. Så vær stille. Okay, den første, det er Full Losing. Og den anden, den har du lavet, den der. Ja, spis en bussemad. Okay. Altså, jeg vil lige sige, mine er altså lidt hårdere. Det er sådan nogle hårde. Jeg troede, du sagde, at jeg ikke skulle lave mine hårde. Så er det godt, så er der... Jeg tager en losing. Må Berg give losing? Vil du give altid en losing? Ja. Kom! Det har jeg sgu da altid drømt om. Min bror kommer lige bærmand. Skal du bare sådan en? Det er sådan her, ikke? Kom så, bær. Må jeg slå, eller hvad? Ja, slå ham. Ikke alt for hårdt. 3, 2, 1, fyr! Åh, det var faktisk godt, men det var ikke så slemt igen. Okay. Hvad fuck er det der for mig? Hvad helvede? Vi ses, bær. I kan gå ind og følge bær på Twitter. Sådan dig, altså, jeg er faktisk rigtig glad for, at det ikke var dig, der skimmer en lusik. Du har bare misbrugt det for meget. Ja. Værst er, jeg ved, hvis det var dig, så du har bare slået mig fucking hårdt, din idiot. Ja. Tag nu bare ikke noget. Okay. Enten skal jeg spise et løg. Et helt løg. Eller citron i øjet. Nej, okay, din er meget værre. Må jeg vælge så? Nej, det er mig, der vælger. Det er jo, hvad vil du helst? Hvad vil Albert helst? Hvad vil jeg helst? Ja, du vil helst have en lusing. Det er fordi, Anton elsker at blive slået. Så hvis jeg ser ham på gaden, og jeg snakker også til min bror. Det skal jeg også ikke sige. Hvad hedder det med det? Det er nøjeren, hvis jeg... Hvis jeg ser til at slå ham og se byen og sådan. Hvis jeg skal sige det, jeg vil helst se dig få citron i øjet. Tror det gør, du kommer til at gøre så ondt? Der står spis et løg. Det er ikke et bid af løg. Du skal spise et løg. Altså, allerhelst går jeg for løget. Fordi jeg tror, det går fucking ondt at få citron i øjet. Jeg tror, det er meget værre at spise et helt løg. Jeg tager lidt citron i øjet. Jeg skal se, om vi har citron. Jeg gør det. Jeg så dig så også citronsaft. Du kan godt sidde, der kan man dø af. Nej, det kan man da ikke. Det her er en fed video. Det er fed. Twenty, mand! Fuck det der virkelig! Men Twenty, er det ikke noget med, at man kan blive blind, hvis man får citron i øjet? Jeg har aldrig sådan her. Har jeg bare røde øjne resten af videoen? Det kan godt være. Okay. Men du presser ikke sygt meget, jeg gider ikke. Nej. Mit hjerte er bange. Okay. Fuck, hvor er det nøjeren! Kom så, Herman. Hvis det var dig, ville du også have den nøjeren? Ja. Jeg skulle ikke ville lunge dem der. Nej, faktisk. Jeg vil ikke! Jeg siger, jeg vil ikke! Folk siger kylling. Nej! Jo, jeg bliver nødt. Okay, Edson, rul! Edson, stop! Rul, stop! Må jeg ikke sætte godt? Nej, jeg vil fise ikke. Det gjorde så fucking pisse ondt. Er mit øje helt rødt? Ja! Åh, shit, jeg gik mig helt... Er det rødt? Fuck, det er ikke sjovt, det der. Bro, det er ikke sjovt, Edson!
Fuck. Prøv at hele mit ansigt smager surt. Jeg håber, du tager en af mine, fordi ansigtet af mine er fucking slemme. Jeg håber, at du kommer til at få alle dine egne. Og dine er ikke særlig slemme, mand. Er du klar, hvor ondt det gjorde lige da den ramte øjet? Åh, det går bare stadig ondt. Jeg er nødt til lige at vaske mit øje. Ej, det er sgu da nødt til. Nu tror jeg, at jeg kun vil vælge de ting, jeg selv vil. Der er nogen, der skal overspise mit slikker. Jeg ved, hvem der har gjort det. Jamen, jeg tager ikke nu. Fuck, jeg håber, du får en nederning. Det er ikke en sjov leg, det her. Hvis I synes, det er sjovt at kigge på det her, så giv videoen 10.000 likes. Fordi hvis vi får 10.000 likes, så laver vi det igen. Og vi laver nøjere ting. Og det er fordi mig og Anton elsker likes så meget, at vi vil gøre det igen, selvom vi hader det. Jeg har fået en i min likes. Ej, hvad er det til? Du er stærin i hovedet. Det har vi prøvet før. Ja. Eller? Hvad er det med din Lucy? Du skal ikke ind til Lucy. Der valgte du citron i øjet for mig. Jamen, så må jeg få stearin i hovedet. Jeg tror altså, du skal tage Lucy'en. Det kan du ikke. Nej, men det er mere, fordi jeg gider ikke have et fucking sår. Fuck it, nej. Jo, det gjorde jeg sidst. Kan du ikke huske, det gjorde jeg sidst? Hvad er det? Jeg fik sådan en stor rød ar og sådan noget. Altså, det kommer ikke. Hej, drengene. Ja, jeg fik citron i øjet. Er du klar, Anton? Det her er nemmere end at få citron i øjet. Ja, ja. Nej, men du skal selvfølgelig passe på, at du ikke bliver øjet på mig eller sådan noget. Pas kraftedeme på, at det går ind, så jeg gør sådan her. Nej, hvad mener du? Det er en lille drøb. Hold nu kæft og sæt dig ned. Du drøbte mig i øjet, eller hvad? Kom. Kom nu, mand! Nej! Hvordan vil du ligge dig ned? Kæmpe. Rolig, Anton. Rolig. Ja, for helvede. Luk øjnene. Ah! Jamen, du fik den også lige i håret. Ej, ja. En til. Nej. Et. Kom nu. Færdigt, mand. Det er forfærdeligt. Det sidder med hår, jo. Sidste gang, vi lavede det, der fik Anton faktisk et brandmærke. Tak, fordi jeg fik lidt stearin i mit hår. Jeg synes faktisk ikke, det er sjovt. Jeg synes, det er lidt ubehageligt. Prøv over det hele. Okay. Okay, er du klar? Prøv. Du ser godt ud. Ja, der. Sig til kameraet. Fint. Jeg ser godt ud. Jeg ser ikke godt ud. Vi skal også lade være med at gøre de her ting ud. Eller så bare gør det, vi er ligeglade. Eller det er vi. Eller. Gør sådan her for nu. Hvorfor? Jeg har ikke lyst til at blive spørget for. Jeg holder for endnu. Ja. Klip dit hår! Ah, det er min! Lammer! Du ved, dine hår lammer. Det er sådan, der er super hår lammer. Mig, der klipper. Du ved, jeg tager hele håret, og så klipper jeg sådan 2 centimeter. Nej. Jo. Fordi jeg skal ikke klippe mit hår. Så får du en lammer jo. Altså. Jamen, du slår bare alt, hvad du overhovedet kan. Ja. Jeg tager en lammer, så. Måske bare sådan her. Nej. Måske er bedre end. Åh! Åh! Hvad? Hvorfor siger du bare, hva? Jeg skal vide, den er god jo. Ja, det var den, mand. Du slår alt, hvad du kan. Det går. Hvorfor er alle dine sådan der? Altså, nej, du skal mig til mig klippe dit hår. Hvordan skulle jeg ikke nogensinde klippe dit hår, du lige havde? Nu er det Anton. Idiot. Det er din, den her. Stagin på hånden. Den er jo easy. Eller skriv på Facebook, du leder efter pølser. You must have written. Hvorfor vil du ikke skrive på Facebook, du leder efter pølser? Jeg ser ikke nogen grund til, at... Hvad er der nu med dit hår? Jeg fucking hader det. Drup! Nej, jeg gør det! Hvad laver du? Må jeg ikke låne en hat? Jeg lover den, jeg tager en hat. Okay. Jeg er helt arg over mit hår. For er det så meget problemer med mit hår? Sorry, altså. Neon! Er mit øje egentlig blevet bedre? I think I am a great warrior. Så er det sgu da not a tot, hat og hat. Prøv at tænke, hvis det havde været sådan, at det aldrig nogensinde var mig, der gik med hat, men kun dig. Det ville være fedt. Kom ind i hånden. Ja, kør! Kør! Oh. Anton! Okay, kom så. Altså. Ah! Hvad er det? Åh, oh, det er forfærdeligt. Okay, så er det dig. Ja, så der er nogen. Kom så! Så du... Hvem banker på nu? Er det 2 kebabpizza? Bær! Der er pizza! Bær! Min bror kommer lige om lidt. Hvad? Det var pizza, man. Pizza. Rolex. Hvor er dit Rolex, Anton? Jeg har sgu ikke noget Rolex, man. Nu er det mig. Bær! Rød nu. Ved det, jeg siger det til Bær, at den skal slå. Prøv, det er fordi Bær han larmer, og den spiller copyright musik, og det kan vi ikke. Great! Ja, I'm back! Så nu er det lige stille. Må jeg læse op? Du skal enten spise parfume, eller skal du børste tænder i sennep. Jeg tror parfume er decideret farligt. Det tror jeg også. Jeg tror jeg vælger at børste tænder i sennep. Den der er 2 minutter lange, og du skal rundt i alle kroge. Tag et sprøjt i munden af parfume. Nej, det er mig der sprøjter. Skal vi lige lugte? Ja, den er, hva'? Men ikke tæt på. Det er sådan her. Altså du ved, det er decideret farligt. I'm ready! Så åbne munden. Åh! Føj! Okay, jeg er nødt til det, du drejte. Lad være med at prøve parfume i munden. Det er verdens værste smag. Tænk altså. Jo, det er, når man også sidder og kigger på sådan dejlige Instagram-piger. Ja, det er mig nu. Du tegnede i hovedet. Altså, det er forfærdeligt. Jeg troede sgu da, det var sådan en fucking børnekanal, hvor man skulle lave sådan... Vi skal lave bilting, jo. Så får du lige nogle briller på. Jeg kan vælge at blive tegnet i hovedet. En hårdt klassik i røven. Arh, det er forfærdeligt, mand! Vildt, virkelig dårligt. Hvad vil jeg have? Jeg vil have en hårdt klassik i røven. Jeg gider ikke blive tegnet i hovedet. Du får en barballe. Det synes jeg næsten. Det er det ikke for sart og sjældt ud, men der er jer, der gerne vil se Antons booty. For hvis der er en, der har lagt et billede ud på Instagram og sin booty lige her. Ja, for helvede, så gør det nu. Du skal ikke gøre sådan her, Rolf. Gør sådan her, gør du ikke. Okay, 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 okay. Anton, du skal ikke tage en hånd, jeg gør det.
Ah, kun to tilbage. Ja. Så er det mig. Jeg håber, det er en af dine. Okay, jeg kan se en af mine egne. Og det er den her, jeg har hadet allermest. Jeg vil have, at du skulle trække. Atom, det her er den vildeste. Er du klar til at høre den? Det er totalt decevy. Det er nu. Pløk op igen. Du får alt lorten. Jo. Vil du høre, vil du høre, hvad det er? Slik toiletbørsten. Ja. Hovedet ned i toiletvand. Hej, hvad? Fuck, hvor er jeg glad for, at jeg ikke skal. Jeg lavede det til dig, jeg havde jo. Den her var til dig. Der siger hovedet ned i toilettet. Okay, du griner jo nu. Du skal jo hovedet ned i toilettet, altså sådan der omgivet af vand. Så det er vand over det hele. Skal vi gå op og gøre det? Hovedet ned i toiletvand. Kom med os. Jeg kan allerede fucking lukke det der toiletvand. Hvad laver du? Hej Coco. Hej Coxy. Det er altså faktisk at der er mange, der skrev på kanalen. Tror jeg, vi skal lige være lidt seriøse. Der er mange, der skrev, jeg plejer at have to hunde, men nu har jeg kun Coco. Belle, hun døde for et halvt år siden. Jeg skrev også på Instagram. Det er vi mega ked af. Så rest in peace, rest in peace, Belle. Hun var en virkelig god hund. Hun har været med i mest videoer. Hej Coco. Vi savner stadig Belle. Bare det glemte jeg lige at sige. Men nu er det toilet til. Ja, okay, så vil jeg stille dig. Hvad ligger I laver her? Er det gangbang gang 100, mand? Føj. Eller hovedet ned i toilettet? Ej, det vil jeg gerne sige. Hvis du skal have hovedet ned, så skyller vi jo. Sådan der, vi skyller, når du har hovedet ned. Ej, kan jeg så ikke lige tage min trøje af? Ej, lad være med det. Hvorfor? Det er ulevet. Ej, Dalton! Føj, hvor det lugter dernede! Vi skal jo skylde noget den. Jeg har lige været på toilettet. Ja, det kan jeg da godt lugte. Kan jeg ikke få en stik til mit hår eller sådan noget? Jo, hold lige mit hår, Bernd. Ej, Dalton, så får jeg fucking hele hovedet ned i toilettet, jo! Dalton! Nej, du skal helt ned. Ej. Er du klar? Er du helt ned? Ja. Dalton! Føj! Hvorfor gør du det der? Lugt jeg lort på hele lugt jeg lort. Fuck af, fuck af, man. Ej. Altså, jeg fik det i fucking hovedet. Har du ikke lort af det der, man? Føj! Altså, jeg har ondt i øjnene, jeg ved ikke hvorfor. Få citron i øjet, Albert, og... Jamen, i begge øjne. Er der nogen, der ved, om der er et eller andet toiletvand, man ikke må få i øjnene? Jeg er helt rød i hovedet på gik. Okay, og det lugter sygt lidt lort. Jeg ved godt, jeg tænker føj det ud, men det er en challenge and challenge. Og jeg går i bad efter. Se mig Antons flotte setup. Broke setup, som da vi startede. Hvor er det en stige eller sådan der? Sådan en stige til. Færdig Anton, og der er kun en tilbage, og den er til dig. Og jeg håber virkelig, den er slem. Er det din? Du er det, der gerne vil have, Anton? Nej. Få slået en prut i hovedet. Bundenøl. Anton, du er forfærdelig menneske. Du sagde til mig, lad være med at lave slemme. Ja, det er fordi, jeg forestiller mig, at du laver sådan noget, stik en saks i øjet. Hvad vil du helst? Jeg skulle ikke have en prut i hovedet. Jeg kan sgu ikke have, at det var kold. Anton kunne ikke bunde. Anton fik alt i nemme. Det var mega sjovt. For nogen. Det var faktisk ubehageligt. Det var faktisk ret ubehageligt. Det var faktisk ret ubehageligt, jeg lige bundet lidt. Det var faktisk mega slemt, at I har bundet en øl, Albert. Ja, det var sgu da slemt at have toilettet i vand. Føj. Prøv her, vi siger tak for i dag. Vi fik lavet, hvad vil du helst, hedder det? Rip your ass. 10.000 likes, så laver vi en til, der bliver endnu mere syg, fordi der får hævn på Anton. Så laver vi kun nøgen, så Anton også får nogle nøgen, fordi jeg gider det ikke, mand. Woo! Så er det sagt. Double A, vi er tilbage. Woo! Og vi siger tak for i dag. Ey. I kan også tjekke Antons kanal ud. Tony, hvis I tak, kender man. Der har vi også lavet en griner video. Godt, vi ses. Giv det like. 10.000 likes, vi ses. Fedt. Fuck dig, Anton. Hvad er du helt blevet med? Anton, jeg har haft mit hoved i toiletvand. Tror du egentlig, at rotter kan komme op i toilettet? Og så næste gang skal Anton i toiletvand.